Jeg er væk. Ligesom en kunne sagt, verden har et indeni eller et udenpå, men er en masse af smag hele vejen igennem verden. Udenpå eller inde i verden. Lev en på en måde. Hvad? Kan I? Vil gerne. Vil gerne. Velstand, menneskets lykke, verdens fred. Ja, inde i verden, udenpå eller inde i verden, udenpå eller inde i alt, gøren alt, væren forsvandt. Og med en højtidelig fornemmelse skrumpede man ind til at være sig selv. En kile, formet kerne, og kigge, sidde og kigge, sidde, og kigge, sidde, og kigge, sidde. Og kigge, det var mærkeligt, tænkte hun, hvordan man, når man var alene. Mindre overbefolket her. De indrømmer alle sammen, at den er overbefolket, så hvad er problemet? Så er det, om vi vil have hele